Det er faktisk lige før, det faktisk er nemmere at finde ture sammen med egen trailer, end det er med spillets trailer faktisk. Ja, og hvis man så tager det her, der er jo altid enten paller eller brugt emballage eller sådan noget, der skal Ja, retur, et eller andet sted hen jo. ja, ja. Det er der jo næsten Og det er altid. jo, ja. Og man vil sige, det er jo ikke altid, at turene er de der 4-5.000 ture. Du gør det ikke, Men det yes. kan men det kan jo også gøre det lige meget, når man egentlig bare skal bruge det til noget at køre noget fællestur med. En eller anden idiot, der gør det samme en gang til. Han kører direkte ind i mig ind på forkerte side. Og du væltede. Ja, Jamen for... ja. Han gjorde nøjagtigt det samme. Jamen for helvede, mand. Jeg ved ikke, hvorfor det der skulle gå ud af mig.